vores innovationsspørgsmål det er her, og det hedder, hvordan umuliggør vi pædagogers skepsis over for digitale medier? Og det har vi gjort ved, at vi har holdt fokus på, at det skal personliggøres, og det skal gøres enkelt, og det skal gøres tilgængeligt for alle aldre. Ja. Så vi har lavet sådan en lækker software, der er designet som en lille sky heroppe. Vi har valgt at kalde den P-Sky, Personal Interface Sky. Og det vil sige, at man får nogle individuelle profiler, som ligesom er tilpasset de behov, den enkelte har. Altså det vil sige, at det er den enkelte bruger, der bestemmer, hvilke funktioner og hvilke knapper, der skal være til rådighed. Vi kan tage et eksempel herovre ved Sofie. En pædagog er på skovtur med nogle unger, og hun tager nogle billeder. Hun har et kamera i hånden. Lige præcis. De billeder, de rører direkte op i skyen. Og automatisk så rører den så ud på de børn, der har taget billeder af, i det her tilfælde Bo og Ib, ud på deres profiler. Godt. Og så er vi nået hjem. Til Ib her. Ib han har hovedet fuld af tanker om alt, hvad han har oplevet i dag. Og Ibs mor har svært ved ligesom at få Ib til at sætte nogle ord på det, han har oplevet i børnehaven i dag. Så hun går hjem via sin enhed derhjemme, som er koblet op på internettet. Så går hun ind på Ibs profil. En profil, der er personlig for Ib, så hun kan ikke redigere. Hun kan kun gå ind og kigge, hvad Ib har lavet. Og det fører så til, at moren får en større indsigt i Ibs institutionsliv, og derved får lettere til samtale. Ja, og det som der er rigtig smart ved det også, det er, at det behøver ikke være sådan noget med, at alle skal have en iPad derhjemme. Man kan koble sig på alle, altså iPhones og computer og hvad man nu har, hvis bare man har internetforbindelse. Ja, og det er godt, fordi at det er tidsbesparende, fordi alt det arbejde, som pædagogerne de kan lægge ind på nettet, så er der mere tid til børnene, og så er det nemmere for forældrene, når de kommer hjem og kunne starte en samtale med børnene. Og vi ved godt, de der elementer, vi måske, flere af de elementer, vi bruger allerede her i støbeskeen, eller måske udviklet, men det innovative ved det her, det er måden, vi kobler dem sammen på. Det er en fed idé. Buler. Yes.